Hej, jeg har lavet et screencast om færdnæssetræng af mig, venner Vidyadharan. Teori om færdnæssetræng. Færdnæssetræng er en metode til at finde koncentrationen eller mængden af en opløsning. Kolorimetrisk færdnæssetræng er en af de undermetoder, man kan bruge, og denne metode går ved hjælp af farveskifte ind og finder tallet af koncentrationen af mængden, og vi er fokuseret på mængden i det her forsøg i hvert fald. Der er noget her til trend. Det er det stof, du gerne vil finde. I mit forsøg, så er det ammoniumklorid, jeg gerne vil finde. Og det finder vi så ved hjælp af en tetrator. Tetrator er et andet stof, der så er en kemisk reaktion med det første stof, du skal finde. Og ved hjælp af det, så kan du finde, ved hjælp af det, finder du så tetranden, og derfor det har en tetrator. Indikator bruger du til at indikere farveskiftet, fordi ellers vil der ikke komme farveskiftet, hvis du ikke har en indikator i. I vores forsøg skal vi have diklorfosgen i stivelse. Du bruger stivelse, fordi at for ellers kan det være, at det klumper sig sammen i forsøget, og det kan vi ikke have, hvis vi får det forkerte tal. Stadier. Første stadie har du akrosal opløst, diklorfosgen i og stivelse i. For den her grøn-guld farve. Og så anden stadie har du så puttet lidt sødnitrat i, men ikke helt færdig nu, så får den her grumse gul-grøn farve. Sidst er den så skiftet farve til pink, så kan det indikere, så er du færdig, og så kan du så finde ud af, hvor meget sødnitrat du har brugt. Klar. Opgavebeskrivelsen. Opgavebeskrivelsen har vi så fået at vide, at det skal finde, hvor stor en del af lakrisalie er ammonium, altså sådan grammæssigt. Og det gør vi så ved hjælp af sødnitrat og indikator og den her kolorimetrisk færdnæssetrængsmetode. Fremgangsmåde. Først skal vi afveje cirka en kvart lakrisal til forsøg. Så skal vi notere koncentrationen af sødnitrat og gøre forsøget klar, altså stille det hele op og være klar til, at vi skal gå i gang. Opløsning. Og så opløser vi lakrisalet ved hjælp af magnet, fordi hvis vi skal opløse den naturligt, så vil det tage for alt for langt, så det har vi ikke tid til. Så ved hjælp af magneten, fordi den snor rundt magneten, så er den opløser lakrisalet noget hurtigere. Og det kan vi godt lide. Stivelse. Vi putter stivelse i, som jeg sagde før, på grund af at kloriden og sølvet ikke skal klumpe sig sammen, og fordi ellers kan vi risikere for et forkert tal. Diklorfosgen er vores indikator, som viser farveskiftet, når forsøget er færdigt. Sødnitrat. Sødnitrat er vores tetrator, som vi bruger til at finde mængden af tetranten, altså ammonium. Og det hælder vi i lige så stille af gangen, ikke for hurtigt, fordi så kan man muligvis komme meget over selveste farveskiftepunktet, altså ekvivalenspunktet, som det også hedder. Så aflæser vi, og når efter farveskiftet er kommet til en pink farve, så aflæser vi meget sødnitrat her og noterer det. Og forsøget gentages 2 gange. Data. I det første forsøg havde jeg 0,4069 gram af lakrisal, og koncentrationen af sødnitrat var på 0,0337 mol. Og det er altså et forsøg, fordi jeg brugte den samme dunk i begge forsøg. Volumen af sødnitraten er 0,0136 liter. Forsøg 2 var den på 0,4362 gram. Så vi sagde, at koncentrationen af sødnitrat er det samme. Og volumen af sødnitraten var på 0,0156 liter. Forsøg 1. I forsøg 1 endte det med at blive 0,0244 gram ammonium ud af 0,4069 gram.
og det udgør så 6%, eller helt præcis 5,99%, vi afrunder bare det til 6%, af lakridsalet er ammonium. I forsøg 2 har vi 0,0280 gram ammonium ud af 0,4362 gram. Og det udgør så 6,41% af lakridsalie og så ammonium i forsøg 2. Fejlkilder. Grunden til begge forsøg ikke er så helt ens, kan være, at jeg læser måske forkert på nogle tal. Måske at jeg ikke læser forkert på dunken, at jeg ikke fylder den helt op, eller helt læser forkert for opgavesbeskrivelsen, at det ellers kan være, der er mange muligheder. Og så mængden, det er selvfølgelig, lakridsalie og indlys, det er ikke på samme mængde, det er jo derfor. Men det kunne også være, at det blev meget sundhedsret i, fordi de måske har sådan overset, eller det måske gik for hurtigt, at det der, at det havde fundet ekvivalenspunkt, men så kom der bare meget overskud sundhedsret i, og så får man måske et forkert tal. Nu er det mit forsøg.